Jesus. What the fuck? Oh yeah, han Hvor er den? Hvor er den, den der nuke? Vi har ikke en nuke, tror jeg. I'm dead. Yes, 22 kills. 34 kills. 43 kills. 53. Jeg fik 3. 55. Og Tommy tager min. Jeg var sådan, fuck, der er mange. Okay, tank? Ej, nej, jeg har butterfinger. Butterfingers. Løb, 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 løb. Ej. Oh my god. Yes. And, holy fuck. Hvad sker der med den ragdoll? Ah, du backblaster dig. Return the favor. Jeg ved ikke, når jeg købte den. Åh, der er en tank lige under mig. Tank, ja, ja, ja. Jeg siger det. Jeg siger det. Jeg siger det. Jeg siger det. Jeg har profil, ham her. Jeg kommer, jeg kommer. Men jeg tror bare, at jeg fyrer en position track. Nej, jeg har ikke kæmpet ham. Yep! Yep! Money! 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 Oh, yeah! Jeg kan ikke rave. Jeg er død. Har jeg ikke... Jeg prøver at kalde en bombe ind, men jeg fatfinger den, og så døde jeg. Som et result. Oh shit! Oh shit! Yeah, I think that caused for tripling. Fucking hell, man. Så skal jeg løbe væk fra ham, altså. Oh my god. Oh, der er en der. Jesus. Så er det der. Jeg kan ikke gøre det. Holy shit. Nej, jeg dør. No. Holy shit, man. Prophecy tracers, man. Help me! De burde, altså i stedet for sådan at rely på ragdolls, så burde de bare lave et, den har sådan fem forskellige måder, som den kan ligge på, når den er død. Så lander den bare sådan, og så har de gode. Nå. No. What the fuck? Man kan overhovedet lande, så har den der. What? Der er ammo her til spiren. Kan vi dræbe ham her? My bad, bro. Hey! What the fuck? Where is Jupiter? What the fuck? Wow. Damn. Hvordan er tænkt det? Det er halvdelen af spillet, det er der for at gøre. Åh! Ej, det var én granat! Ja, det er det. Det er det, der sådan... Altså, det er det, der er din ticket. Åh, shit, man! Jeg fløj ikke væk! Thank you.
Nej, jeg misser. Det er nok det værste. Oh! Ah. Crazy. Hvis karakteren er ved at gå bananas. Det shredder lige om på mig. Det er det. Det er epic. I like that. Jeg dropper endnu en grenade launcher. Der kommer fucking mange fjender derovre fra. Hvor fuck kunne den der stalker dem svære komme derfra? Jeg troede det var det her. Det er jetpacket lige derovre. Nej, det er ikke. Shit, jeg fløj! No! Lad os passe min pack væk. Åh, shit, den er tæt på nu, mand. Hvad er det her? Det er en trailer, der står der. I didn't mean none by it, bro. I didn't mean none by it. Oh, I'm scared. We gotta go. Hello, dude. There's no way I can be out here. There's no way for checkpoint. No. Yeah, I'm better. There's no way. Vi kan ikke gøre noget ved de skib der, dude. I'm so hoping that there's rocket sentry starts at... Oh! That's what I bought. Oh, nej. Nej, jeg simpelthen kan linde op. Oh. Get down, bro! Get down! Oh, shit! Prøv at se, hvordan jeg sidder. Jo.